Ja, komm. Fedt. Vent lidt. Det er dig. Bare kom. Det går. Det kan godt være, den flyver ud der. Lige prøver gang. Fedt. Nu. Okay. Der har vi vores sofa, vi har lavet ud af paller, og et bord, vi har lavet ud af birketræer. Okay, vildt. Det er ikke helt stabilt endnu. Det mangler lidt skruer, eller beslag for den sags skyld. Men, så er der badningsvest eller noget. Studien, hvad bruger den til? Det er, hvad hedder det beskyttelse til i forhold til motorsav, når man opretter.
klatre og lave større pionerarbejde. Hvis man skal op og binde noget sammen i over 2,5 meters højde, så er det krævet, at man har et sikkerhedshjelm på fra den danske spejderkorps side. Ja. Så derfor så har vi nogle liggende. Men det er både til med, det kan være med maske, sådan så til når vi har brug på motorsaven, men også når vi er oppe og klatre og lignende. Bjørnekørende del skal de, så det er derfor, vi har snudt hegn på hele tiden. Rysten i hånden her. Jeg har ikke tasken med til at holde mig. Det er nok.